Hej. Efter Faction skal jeg alligevel begynde med at spille i KitPV. Så kan jeg lige godt bare lave en video til jer om KitPV allerede nu. Bare en. Fordi jeg keder mig. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Shit. Han havde gode ting. Jeg kan godt begynde at spille lidt i den her server allerede, uden at lave videoer, fordi så kan jeg finde nogle gode kits til videre, så kan I se mig wake alt. Så når jeg laver video med det her, så er jeg allerede klar til at wake alt, når jeg er det. De har flere kits til mig. Så nu bedre kits til mig. Så jeg glæder mig til at få det første kit. Nej, det er faktisk det første kit, det andet kit. Første kit. Han der way. Han kan ikke bare tage mine ting. Klip dig. Nej, jeg kom bag. Sådan. Ja. Allerede fuldt i armor. Jeg ved slet ikke. Helt her. Men jeg skal bare op til jeg skal bare have 2500. Så. Nå, jeg har solgt 2400. Jeg skal bare op på 2500. Det er nok bare 2 kits og kælder og sådan noget. $2.500 skal jeg bare have. 2.500. Det er det, jeg kommer for. 2.500 skal jeg bare have. Ej. Vi har jo ikke noobsene. Som ham der. Ej, han er nok ikke noob. Ej, det er ham der, han er i hvert fald noob. Han er bedre end mig. Nej, nok ikke til PvP, men han er bedre. Wow. Jeg jagter lige ham her. Så kan jeg ribe ham efter. Det koster lidt for at stikke af. Ikke det var en god start. Men der havde han ikke været så meget, tror jeg bare. Nå, med knakbag, sådan og bare sådan som mig. Okay. Det der kombat der. Endelig. 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Nej. Jeg ser bare selvret det derud. Det er vildt. Det mangler et eller andet. Jeg kan ikke huske. Jeg ved ikke, hvad det er. Mangler et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad får man for den her? 35, jeg skal bare have et kill mere. Et kill. Det kan jeg godt. Det kan jeg sende med i start. Shit, der er lidt her. Jeg skal bare løbe her væk herfra. Fra de prof. Dem der har net kids. Og de har taget nogle af, så har de.
Der så kan det ikke om det. Klam noob, mand. Nu er jeg klam noob. Det der, de går 2-1. Jeg tror, han er. I skyder mig. Oh. Ej, lad nu være. Cookie-mester. Yes. Gå nu væk med jer! Jeg kan ikke lide den der. Shit! Det er det vildt bevis, gas. Ellers er det bare hacks. Det ligner ikke særlig meget hacks. Jeg tror på Anders. Jeg tror på det. Jeg tror på det. Jeg tror på det. Ah! Kom on. Han er mit hende. Ham der, han er mit bytteej. Oh. Ja. Til ja. Jeg kan tage først det der kid, når jeg er død. Shit. Godt. Fik jeg 2 kills. Prøv et. Den skal have mit lillebror også. Nej, hvad siger jeg? Jeg har allerede nok. Kid. Hvad skal jeg nu spare op til? Okay. Sådan nogle ting kommer jeg til at spare op. Men indtil jeg dør, så vil jeg lige. Det var det for i dag. Jeg håber, I kan lide mig for kids. Var lige. Jeg tror, jeg bare vil lave kit på PC'en på samme tid med, at jeg laver faction-serien. I kommer til at forstå, hvad jeg mener. Men det var det for i dag. Nej, for den her video skal jeg lave en video. Klokken 7 i år. Måske ikke. Farvel YouTube.